regne med at skyde et skud, og så hente pilen, og så... Ja. Jeg skal bare tage den, så... Jeg skal da love for, at det går op, ikke? Ja. Ja, den sidder godt, den sidder fandme fint, den der. Og hvad var det, vi sagde, det her det var? 5'er. Så var det 30 meter? 30. Ja. Og lidt højere. Ej, det var lidt høje begge to, men Jamen, fint nok, ja. Porøs. En sådan et lyssignal, ne? Ja. Kan vi ikke bare, jeg tager to skud mere, ja. Og så lader den sætte? Jo da. Så ser vi, om vi kan ramme den. Så ser vi lige her. En af 40 meter. Sådan skal det da bare gøres. Hvad er det for en, den der, Christian?
Det er jo en Ibex. Det var da okay, det der, var det ikke det? Jo, jo. Det er sjovt. Når man så ser det nedfra, så ser den meget større ud, ikke? Jeg tænker man, hold kæft, det er et stort dyr, der står der. Oj! Ja. Jeg har drømt om det her i nogle år. Ja. Det var et godt skud, så den skyder for lav. Smuk. Der skulle jeg have ramt. Tavis. Jeg sigter efter næsen. Jeg ved du hvad?